På et sekund blev livet i efterår 2021 pludselig forandret for den nordsjællandske erhvervskvinde og iværksætter Ilse Jacobsen. Hun fik konstateret kræft, en aggressiv form for lymfekræft, og siden har hun fået kemoterapi og andre behandlinger for sin sygdom. Hun er i dag for første gang klar til at fortælle om sit forløb og hvordan hun har det i dag. Hej Ilse. Hej, tak fordi jeg måtte komme med. Du er så velkommen, Ilse. Lad mig allerførst høre, altså, hvordan har du det nu og her i dag? Jamen, jeg har det godt. Meget bedre, end jeg har haft det for bare et par måneder siden. Så jeg har det rigtig godt. Det har jeg. Så det tager tid at genvinde energi og kræfterne. Og jeg kan godt mærke, at jeg har tabt 20 kilo, men jeg er også skrællet indvendigt, så... Det er noget hårdt noget at gå igennem sådan en kur her. Kemokur. Får du stadigvæk kemo? Nej, jeg har fået min sidste behandling den 8. marts. Og jeg var til på Rigshospitalet i går og få svar på mine PET-scanninger, CT-scanninger og knoglemarv. Og de siger, at jeg bliver rask igen. Det var dejligt. Så det er jo fantastisk. Jamen, det er jo fantastisk. Det er jo den bedste nyhed. Jeg har heller ikke helt fattet det endnu. Nej. Og der går selvfølgelig noget tid, og hun regner med, at der går i hvert fald et år, inden man genvinder energien og kommer tilbage på fuld skrue, som jeg har været før. Det kommer jeg ikke i år. Men jeg arbejder mig hen imod det, så det skal nok lykkes. Og hvordan var der det besked om, at du bliver rask igen? Var det ikke for jo, men det var svært, fordi... Jeg tror, man bliver en lille smule mistroisk. Sådan mistroisk overfor svarene, fordi er det nu rigtigt? Og nu skal jeg til undersøgelse igen her, den 7. juni bliver det så først. Og så bliver det jo spændende at se, om de der kræftceller, de er dukket op igen, eller de har, og vi har fået buk med dem. Men jeg lyste jo som et juletræ på PET-scanning første gang. Det gør jeg heldigvis ikke mere. Men hun siger, at jeg har været gode til at tage imod kemoen, og hun sagde også i går, at de havde været hårde ved mig. Det synes jeg også, de har været. Men der har været en grund til det. Det har ikke kunne vente, så de har kørt hårdt på fra starten. Men hold op, det er ikke sjovt, det er det ikke. Det blev opdaget i september sidste år, er det korrekt? Ja, jeg blev syg i juni. Og juni er, der havde det mærkeligt. Og der var indlagt i et par uger på, Hillerød sygehus. Og så blev jeg, så kom jeg ud efter et par uger, hvor jeg havde sådan nogenlunde, og alligevel ikke rigtigt. Men de kunne ikke finde ud af, hvad det var. Og de knoklede de der læger der de knoklede virkelig for at hjælpe mig at kunne se, at jeg havde det dårligt. Og de spurgte alle mulige andre læger. Jeg har aldrig set nogen være så aktiv som de to læger der. Op på Hillerød, for at gerne ville hjælpe mig at finde ud af, hvorfor jeg var så dårlig. Men vi fandt altså først ud af det, første uge i oktober, fordi de tog den der knoglemarvsprøve, som gør af. Det er en grim en. Jeg er ikke pivet, det kan jeg godt love dig på. Jeg er ikke en piverik, men den der knoglemarv, den kan jeg ikke lide. Det er en lang en. Det er en lang en, der skal opgøre i ryggen. Men den fortæller dig om dit DNA og dine blodplader alt. Og det er den, der afslørede, at det var cancer aggressiv, og det hedder lymfom. Hvad tror du, de første var, siden der gik 4 måneder? De har svært ved at finde ud af det, fordi jeg også lider af ledegigt. Og jeg har jo sprøjtet mig selv med Orentia, som er biomedicin, i 4 år nu, fordi jeg var så dårlig af ledegigt. Og det har virkelig hjulpet mig. Så nogle gange er det svært at finde ud af, om det er det ene, eller det kan være noget andet. Fordi min infektionstal var oppe på 480 eller sådan noget, og det kan også skyldes betændelsestilstanden på grund af min ledegigt. Så det hele, det var mixet godt sammen. Jeg kan godt forstå, at de ikke helt kunne finde ud af, hvad filen det var, jeg fejlede. Så selve rygmarvsprøven kom lægen ned og sagde glad, at der var ikke nogen cancerceller i. Og så blev jeg jo også glad. Men det blev bare et andet billede, da de tog den i knoglemarven i omme bag her i hofteskålen. Så jeg er glad for, at de fandt ud af det. Hold da op. Så gik det stærkt. Ja. Kan du huske den dag, du fik beskeden? Ja, det kan jeg.
Og han kom ind og satte sig, hvis jeg overhovedet ikke. Jeg reagerede slet ikke, det lyder mærkeligt, men jeg kan ikke forklare på Labo, hvorfor jeg ikke reagerede, som man måske havde forventet, at man enten ville tude, eller blive helt ud af den, eller jeg ryste over hele kroppen, eller jeg ved det ikke. Men da han kom og satte sig, det var to læger, der kom og satte sig ved min seng, og så sagde de, Ilse, nu ved vi, hvad det er. Du har en aggressiv lymfomcancer. Den hedder lymfom, og det er en lymfekancer. Puha, tænkte jeg bare. Og så tror jeg egentlig ikke, jeg helt hørte efter, hvad de sagde, hvis jeg skal være helt ærlig. Det var ligesom om, at jeg prøvede at lukke af for, hvor alvorligt det egentlig var. Mm. Men så var de i kontakt med Rigshospitalet og ventede på, at der blev en seng ledig, for de har jo ikke så mange sengpladser op på den afdeling, jeg skulle derind. Og lige pludselig så var den der. Det var om fredagen, så blev jeg kørt derind om aftenen, og lørdag, der gik de i gang med høj dosis. Og så gik jeg i kuldechok, desværre. Jeg kunne ikke tage immunbehandlingen, som skulle vare 6 timer. Jeg klarede 8 minutter. Og gik i kuldechok til næste morgen, kl. 5 om morgenen, der arbejdede de bakset med mig i mange timer. Så jeg synes da, det var altså hårdt. Mm. Ja. Hvad betyder kuldechok? Men, hvad er det? At det er, jeg reagerer åbenbart på immunbehandling ved at fryse. Altså jeg lå sådan og hoppede og rystede på hvad hedder det, madrassen. Kunne slet ikke ligge stille. Så de pakkede mig ind i alt muligt og ja, kom med alle mulige ting, jeg skulle have, fordi de prøver at redde mig jo selvfølgelig. Men det kunne jeg ikke lide. Men så gik det godt efterfølgende. Og hvad hedder det, jeg har taget imod kemoen rigtig, rigtig godt. Ja. Og immunbehandlingerne efterfølgende, men det er jo rottegiftbo, altså det er jo virkelig skrappe sager, de putter ind i. Ja. Så jeg fik jo sår hele vejen ned igennem systemet, og så kan jeg ikke spise, fordi at jeg kan ikke synge noget, jeg er dårlig, kaster op, og puha, jeg havde det bare så elendigt. Der troede jeg godt nok, at min sidste time var kommet. Og det er jo bivirkninger af det her kemo. Det har så mange bivirkninger. Mm. Det har det. Min negle i dag, skal I se her. Oh, de har det ikke godt, nej. De falder af alle sammen. Ja. Sådan ser jeg også ud indvendigt. Og ja. Huden under fødderne går af. Og jeg har ingen vipper. Det er skidt med det. Og ingen hår nogen steder. Og det er jo det mindste, det skal nok komme igen, tror jeg. Mm. Det håber jeg i hvert fald. Det kan være for slangekrøller, det ved man ikke. Det kan være, at du får en rest af det. Ja. Hvad så med, altså reaktionen, den må være kommet på et tidspunkt, ikke? Jo, jeg har ikke, jeg skal være ærlig at sige, jeg har ikke fået den der store tudetur endnu. Jeg har haft nogle små nogen, men jeg har ikke fået den der helt store endnu, fordi jeg måske også bilder mig ind, at jeg er stærk, men man må også godt tillade sig selv at være ked af det. Men jeg tror, jeg har prøvet at, da jeg måske så, hvordan mine forældre reagerede, min datter og min mand og min bror, og hvor ked af det de blev, at jeg nok har forsøgt at, ikke at vise dem, hvor hårdt ramt jeg selv er indvendigt. Mm. Fordi jeg kunne se, at det tog meget mere hårdt på, end jeg regnede med. Men det er vel ikke så godt, vel? Altså, man er vel også nødt til ligesom at gå ind i de følelser og den angst, er man ikke det? Jo, det tror jeg helt stor ret i. Men du ved, når man har nogle forældre, der er 85, ikke? Som er syge selv, altså som ser sin datter så dårlig, som jeg har været, altså jeg virkelig ikke kunne noget som helst. Det gjorde ondt på. Ja. Det gjorde det. Så jeg prøver ligesom at, hvad skal man sige, at holde stangen. Ja. Har du fået noget hjælp undervejs? Altså nogle samtaler og psykologhjælp eller noget? Nej. Når jeg har været inde på Rigshospitalet så meget, som jeg har, så møder jeg jo en masse mennesker, som har også ramt af cancer. Og de sidder omkring mig, og dem snakker jeg med en gang om ugen, eller en gang hver anden uge. Og det er ligesom om, at jeg ved ikke, det mættede mig på en eller anden måde. Mm. Alle har en historie, eller har du også sådan med neglene, kan jeg spørge en af dem, eller har du også sådan med fødderne og sådan noget? Det er super søde mennesker, jeg sidder sammen med og lærer at kende. Så jeg ligesom
få dækket mine spørgsmål, hvis man kan sige det sådan, til sygdommen. Ja. Men jeg har du været bange min gode ven Christian. Ja. Jeg havde en meget, meget, meget mærkelig oplevelse i starten på mine behandlinger. Det var ligesom at være, jeg har ikke prøvet det, men jeg kunne forestille mig, som at være på heroin eller LSD eller sådan noget, hvor det speedede mine øjne helt op. Altså sådan, siger jeg bare. Jeg kunne ikke sove, og hvis jeg prøvede at lukke øjnene, så drømte jeg alt uhyggeligt. Altså, mine venner fik skåret halsen over, og min hund blev mishandlet, og der var overhovedet ikke noget positivt i det, jeg drømte. Meget mærkeligt. Ja. Så øjnene de stod åbne for mig. Jeg kunne slet ikke sove, så jeg fik sovepiller til sidst, fordi at det gik slet ikke. Og der tænkte jeg faktisk måske også i min underbevidsthed rigtig meget over, er jeg her? Får jeg lov at leve? Eller hvad? Det er en meget mærkelig fornemmelse at have den der, du egentlig ikke ved, om du købte det solgt. Og det er derfor, følte jeg også, ligesom i går, som jeg har sagt tidligere, også udtalt mig, at jeg føler faktisk på, at man kommer til eksamen i livet. Ja, det er meget består godt. Jeg, eller består jeg ikke? Mm. Og den er ikke sjov, fordi... Nej. Og jeg vidste godt, da jeg sad derude i går og skulle 59 til min overlæge på Rigshospitalet, og have at vide, okay, nu er det, svaret kommer. Overlever jeg, eller overlever jeg ikke? Var det i går, du og så var jeg... Ja. Og det er sådan... Det var det. Gud. Oh. Ja. Ja, så jeg har først fået det i går. Lige nu så? Er du bare sådan boblende? Jamen, jeg... Taknemmelig? Jamen, jeg er super, super taknemmelig, og jeg kunne aldrig have klaret det, uden de læger derinde, og sygeplejerskerne har været helt forrygende og fantastiske. Mm. Altså, det har de vitterligt. Og jeg er vildt imponeret over, hvor kompetente de er, og dygtige de er. Mm. De forsker jo rigtig meget derinde i blodsygdommen. Ja. Så jeg havde ikke klaret den uden dem. Nej. Og deres hurtige beslutninger med at være hård ved mig. Og så har jeg også kæmpet, synes jeg, for at og ikke falde ned af pinden. For det er meget nemt, har jeg fundet ud af, at når man først har lagt sig over på sofaen og sagt, at jeg er meget, meget træt, jeg orker ikke at gå med hunden. Altså bare det at gå en lille tur eller... Jeg har været inde i en periode, hvor min blodprocent har været nede på 4, og der ryster mine ben så meget, så jeg kan ikke engang gå ud og lave en kop te, og det dur jo bare ikke. Og der er det nemt at bare lægge sig ned og sige, jeg kan ikke mere, det er nemmere at give op. Mm. Men jeg har virkelig kæmpet den anden vej, fordi jeg synes, jeg har så meget at kæmpe for. Jeg har en fantastisk familie, jeg er glad for livet, og jeg vil gerne blive her lidt endnu. Jeg ved godt, at man kan sige sådan, og det er ikke sikkert, at det kan lade sig gøre. Men jeg skal sgu da være ærlig og sige, at jeg har sgu da også bedt til ham den høje her oppe i himlen. For, det? Ja, det har jeg. Fordi, altså, kan man sige, at man har taget alle midler i brug? Mm. Er det første gang, du beder til ham, eller har du bedt før i dit liv? Ja. Så, jeg vil sige, at jeg tror lidt på, at der er mellem himmel og jord. Mm. Uden at være super troende eller sådan, det er ikke sådan, men altså når du kommer derud, hvor jeg var, så hiver du fat i alle strå, du kan få fat i. Ja, for fanden. I håb om, at det hjælper. Ja. Nu kalder du det en eksamen, altså hvad har du lært af forløbet om dig selv, og har du tænkt dig at lave om på din livsstil, eller måske skrue ned? Hvad har du tænkt? Altså jeg har lært, hvis jeg starter der, at altså jeg har altid haft en devise, der siger, at det er viljen, der skaber styrken til at kunne. Og her har jeg virkelig haft behov for at vise, at min vilje er stærk. Og nu får jeg svaret, som jeg fik i går, at jeg kunne, og det heldigvis var positivt. Så det er jeg jo rigtig glad for. Så hvad kan man sige, at jeg... Man skal tro... Jeg har lært, at det er vigtigt, at man vitterligt tror på sig selv. I forskellige situationer, det behøver ikke bare være, fordi man er blevet ramt af cancer, men i alle situationer skal man tro på sig selv. Og det har der virkelig gjort, at jeg kan køre det her forløb igennem. Nogenlunde helt skinnet i hvert fald på det. Så det har jeg da i hvert fald lært, at jeg skal holde ved.
Men det er jo klart, at det gør jo også på, at jeg, hvad hedder det, må tænke mig om, hvordan jeg skal arbejde fremover. Mm. Fordi jeg altid har 5 fuldtidsjobber på fuld skrue, og ja, og jeg havde lige startet et nyt firma op, da jeg blev syg, 14 dage før. Ja. Det var ikke så smart. men nu kører det, og hvad hedder det, vi skal ud og hente investorer, bare for lige at sige noget sjovt, og som ikke er sjovt alligevel, men der kan du se, når man så bliver syg, som jeg blev, og det stod i medierne, så er det jo svært at gå ud og hente en investorer, og sige, vil du investere i mig, jeg er lige ramt af aggressiv lymfekancer. Ja. Det var ikke alle, der synes, det var lidt sjovt, men... men der er nogen, der tror på os, så vi er i fuld gang med firmaet, og så det bliver rigtig godt, og vi har lavet kollektioner og sådan noget, så det bliver rigtig spændende. Det er det der Home by Else Jacobsen, vi har lavet, som er livsstil, som er sengetøj, håndklæder og alt, der har noget med naturen og det nordiske at gøre heroppe, arbejder jeg med. Så det er ret spændende, og det er jo ligesom en hobby, så det synes jeg var sjovt at arbejde med. Det var det andet jo også i start. Jeg elsker, du kalder det en hobby. Men det vil sige, det startede du lige, da du blev syg, der var det lige begyndt, eller var det startet op? Ja, jeg lige lavet de, vi har lavet tegningerne og farverne og det hele, og sådan noget, så jeg har nået at få alle prøverne hjem og det hele, men bang, så var den der. Så det var ikke så heldigt. Men jeg har heldigvis en super partner, som har troet på mig fra starten. Ja. Og jeg vil sige, at de kunder og dem, vi har talt med, har været utrolig søde, og vi har solgt ind mange steder allerede nu, så det skal nok blive godt. Det kommer. Dejligt. Det skal nok blive en succes. Ja, det er det. Men har du kunnet det arbejde, andet, mens du var syg? Ja, undskyld, det andet. Nej, nej, jeg har ikke... Jeg har været hjemme, og jeg har været oppe i firmaet 3 gange, tror jeg. Ja. Men og jeg passer også på ikke at blive smittet og komme i nærheden af. Jeg fik corona for 14 dage siden. Jeg har ellers prøvet virkelig, virkelig passe på mig selv. Men så kom min mand hjem fra skiferie, det, så var smittet han mig. Så det var ikke så godt. Men det kom jeg også igennem. Så, men jeg har ikke været op, nej, og jeg kommer ikke på fuld tid i år, det gør jeg ikke. Jeg, efter sommerferien tager jeg måske en hel dag, hvis jeg har energien til det. Men jeg kan godt mærke, at der er begrænsninger på, hvor meget jeg kan klare nu. Mm. Det har jeg måtte erkende. Altså, jeg kan ikke klare en hel dag, det kan jeg ikke. Kan jeg se på det? Det er for meget. Ja. Det er jo samtidig, at folk ser nogle gaver i, når de kommer ud på den anden side af et sygdomsforløb. Er der nogle gaver i det, du har oplevet? Er du blevet klogere på dig selv? Så du ligesom ser mere, er mere til stede i nuet, måske? Jamen, altså for det første, så er det jo fantastisk, at firmaet kunne køre videre. Og det her var det også heldigt, at kollektionen var lavet færdig, da jeg blev syg, så... det er jo et kæmpe plus i det, jeg arbejder med, det er, at kollektionen er klar og færdig. Men de har kørt salgsmøder og alt igennem uden mig, og det er første gang, altså næste år, jeg har haft min virksomhed i 30 år, men det er første gang, de har kunne køre, hvor jeg ikke har været der, så er jeg på arbejde hver dag, fra kl. 8 af om morgenen, så de har gjort et kæmpe stykke arbejde, og det har været sundt for virksomheden, det har været rigtig sundt at finde ud af, hvad kan den trække uden mig? Og det klarede rigtig godt. Mm. Og så har jeg været hjulpet godt gennem, at vi kan teamsmøde, og at man kan vise ting og sådan noget. Og de har kørt ned til mig med nogle kvaliteter, og taget det med ind på sygehuset og sagt, nu er der kommet det og det, og kan du godkende den her metervare og sådan noget. Så sammen er det kørt fantastisk, men de har været stærke alle sammen og klaret det og forstået alvorligheden i det, så det har været rigtig godt. Så firmaet har lært rigtig meget af det. Nu er det, de skal vise, de kan stå på egen ben. Ja, nemlig. Ja. Så er der også noget med, at du har købt hus midt i det. Fortæl lige den historie. Jamen, huset for 45 år siden, jeg har altid kunne lide det hus og i Horn. Det ligger i Hornbæk. Det er et gammelt tollerhus, sådan en firkantet klods, der ligger helt nede i vandkanten. Og da jeg var 11 år, der fandt jeg en pung, som den, der boede i huset, har dengang, det hed Claudie. Det var sådan en, der lavede naturmedicin til boede. Og det var jeg over at aflevere, så tænkte jeg, ej, en gang, når jeg bliver stor, så skal jeg bo i det her hus her. Og så gik der nogle år, og så skrev jeg et brev med fyldepind, og jeg lover dig, jeg skrev det om mange gange, for det skulle stå snorlige og pænt. Og så puttede jeg det i postkassen hernede, og dengang var det en anden, der boede her, som boede i Las Vegas, der hed Charles.
Og så skriver jeg, kære Charles, når jeg bliver stor, og hvis jeg får min egen virksomhed og vinder i lotto og bla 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 bla, langt smør, så vil jeg rigtig gerne, at du ikke sælger det her hus uden at spørge mig først. Han svarede. Lige pludselig så ringede min telefon, så sagde han, hello, this is Charles from Las Vegas. Og så snakkede vi sammen. Og han sagde, at han ville blive gennem brevet og selvfølgelig huske mig, men det kom ikke til salg forløbet, fordi han havde også en søn, og, som ville arve det og bla bla bla. Og der var han jo kun 60 år eller sådan noget dengang, tror jeg. Nej, det kan det ikke være. Jeg mødte ham her i skoven for 2 år siden, og der var han i 80'erne. Og der sagde han, Ilse, 2 år, så får du huset. Det passede mig fint, for jeg boede ret tæt på, så jeg kunne kigge over på det her hus hver dag. Men så døde han desværre 14 dage efter. Så det var heldigt, at konen havde brevet, og kunne huske, at jeg gerne ville have huset. Så det fik jeg. Og der er jeg nu, men jeg har desværre ikke fået indrettet andet end, eller andet end, det har været en kæmpe restaurering indvendigt med at lægge rør ind i væggene og nye badeværelser og køkken og alt, der skal laves om og males og ordnes. Men jeg har ikke fået noget op på væggene, og jeg har ikke fået nogen møbler endnu. Så blev jeg jo syg, så min bror sørgede for, at der var en sofa, og den har jeg boet på i 3,5 måneder. Men har den fantastiske udsigt ud over vandet. Så jeg var så dårlig, så jeg kunne ikke se fjernsyn og sådan noget, så jeg har bare haft mit eget maleri at kigge på. Det har været fantastisk. Og så har jeg nu en seng op i soveværelset, og køkkenet er blevet lavet af badeværelserne. Okay. Så når jeg får lidt energi, så skal jeg til at begynde at indrette, og det glæder jeg mig til. Det har jeg jo brugt 45 år vendt på. Så jeg har jo haft i min fantasi, hvordan det skal se ud. Ja. Så, ja. Det er ret stort. Så det glæder jeg mig til. Ja. Jo. Ja. Og det, jeg vil gerne have, at det skal... Jeg ved ikke, du kan fornemme, hvad jeg mener, men jeg kunne så godt tænke mig, at det her hus ikke bliver for fint. Jeg kan godt tænke mig, at det oser af det der sommerhus-vibe. Altså, at det der, nu man på landet. Ja. Da jeg var barn, der kom jeg op i Tisvildeleje på noget, der hed Gammelgården. Så sammen med mine forældre og mine søskende, og jeg elskede det der ned til vandet, og den der stemning, og duften, og køkkenet, og pejsen, og alt det der. Så jeg har altid sagt, at hvis jeg får det her, så når folk kommer ind ad døren, så skal de have den der fornemmelse af, ej, hvor er det et hyggeligt sommerhus, det her. Så det er med kokostæpper op ad trappen, og sådan, så der er store plankebord, og nogle hyggelige sofaer, og Karl Lokker billeder på væggene, og ja, Det glæder jeg mig sådan til, så det skulle jeg gerne få lidt mere energi til hen ad vejen. Men det er fuldstændig vildt at tænke på, indtil i går, så vidste du ikke, om du nogensinde flyttede ind der. Det er jo lidt, det er jo lidt, ikke? Ja. Jo, altså jeg boede her, jeg blev hentet på Rigshospitalet den 11. november, og der havde jeg ikke set, at min bror havde sat sofa ind i stuen, og de bare har gjort, så jeg kunne ligge her, for jeg kunne ikke komme op ad trapperne lige meget hvad. Og sådan har det set ud siden, så har jeg haft en kæmpe hjælp. Altså jeg har en tvillingbror, altså min familie har været helt outstanding. Altså de har virkelig været hjælpsomme. Min søster, jeg har en søster, en lille søster og en tvillingbror. Alle har været hjælpsomme. Sovet har hjulpet mig, og min bror har stået for byggeriet og sørget for alt beladet ordentligt, og han er sådan en geogerløs, han kan alt det der. Så ja, så det der skal laves nu, det er at begynde at få noget op på væggene og nogle møbler ind. Så det er dejligt. Men det er mange ting på en gang. Et nyt firma, et nyt hus, en kræftsygdom, og så har vi lige en krig i baghaven også i øjeblikket. Det er mange ting at tænke på. Jamen, forleden dag var det helt kaos, fordi at altså en ting er, at jeg får konstateret en alvorlig cancersygdom. Så var min hund hos dyrlægen, og det Conrad, min dejlige store bamsehund. Og så sagde dyrlægen til min datter, der var op med, jeg er ked af, at jeg skal sige det, du skal gå hjem og fortælle din mor, at den her Conrad har måske også cancer. Men nu er jeg lige blevet ringet op, og det er ikke cancer, men det er en anden sygdom, men den skal behandles med sådan noget binyrebark og sådan noget. Det er en gammel hund. Jeg tænkte, jeg er bare ikke klar, at den også har cancer. Altså det bliver bare for meget for mig, for jeg elsker den hund over alt på jorden. Ja. Så faldt min far samme aften og slog hul i hovedet og besøget, og vi havde familiemedlemmer, der styrte ned i fly i USA, Pennsylvania, og blev dræbt på stedet. Så det var sådan 3 dage, hvor der bare skete så meget. Så jeg tænkte, nej, nu kan jeg ikke klare mere på det. Men
Ja, der er sket mange ting. Det må vi sige. Hvad med firmaet? Hvad er status for det lige nu? Eller din firma? Hvordan går det med altså, det? Altså, rigtig godt. Og hvad hedder det? Jeg kom jo ud med et underskud sidste år, og det skyldes noget logistikfejl. Altså, vi har flyttet noget logistik til Sverige, skulle vi aldrig have gjort. Og så har jeg et stort, tungt IT-system, som jeg har brugt mange, mange millioner på. Men jeg kommer godt ud af det i år, og vi forventer en vækst på 28% i år, så det er rigtig godt. Og det går, vi har rigtig mange gode ordrer i bogen allerede nu, så jeg kan ikke klage. Mm. Det går faktisk rigtig godt, og jeg vækster helt vildt i USA og Canada. Okay. Det er altså det er rigtig, rigtig meget. Ja. Så lige så snart jeg er frisk, og Rigshospitalet finder ud af, at jeg skal vaccineres eller ikke vaccineres, så... skal jeg til USA og undersøge i, eller undervise i Seattle. Okay. Og så jeg har været rundt og undervise i alle Nordstrøm i USA også nu her, personalet. Men det går vildt godt, og jeg er meget, meget glad. Mm. Det gør jeg. Så vi laver en masse. 30. 30 lande. Ja. Og USA, det er et af dem så. Ja, og det er virkelig vækstet. Det er taget... Altså USA, det er en sjov størrelse, fordi... Det er ikke sådan altid, at man bare tror, fordi man kommer ind i USA med et produkt, så bliver du rig 14 dage efter. Det har taget mange år at komme ind på den bane. Altså, og det gør jeg nu, og har nogle produkter into the core product, som er sko og regntøj og gummistål og sådan noget, som kører hele tiden. Og der har jeg virkelig fået godt fat i USA, så det er rigtig dejligt. Jeg har en god partner, jeg har arbejdet med i 15 år, så en dansker. Ja, så det fungerer så godt, og det gør det også i Canada. Men jeg har flere lande, der vækster, så det er ret spændende. Det er det. Det er har du nået i processen her? Tænk, hvad nu, hvis jeg ikke klarer det med alle mine firmaer og alle mine medarbejdere? Har du været derude og tænke, hvad fjorden skal der så ske med dem og med mit firma? Ja, det har jeg. Altså, jamen, præcis det, du siger, og så, hvad fanden gør, undskyld, hvad gør man så? Altså, hvem skal køre firmaet videre, hvad bliver organisationsstrukturen, skal det sælges, skal det ikke sælges, altså, så jeg har helt klare linjer på, hvordan firmaet skulle køre uden mig. Det har jeg klar, det har jeg styr på. Jeg har jo også min mand, som sidder i firmaet, jeg har min datter, eller vores datter, som sidder i firmaet, min bror og min søster, så familien er rigtig godt repræsenteret deroppe. Så det har vi fået helt styr på. In case er jeg ikke klar det. Så det er jo også en og det bliver man nødt til. Ja, og det bliver man jo svært nødt til at tænke over i sådan en situation her, hvad filen man gør. Ikke? Skal man have rettet i testamenterne? Skal man, altså lige pludselig så kom jeg i tanke om, at vi havde et gammelt testamente, som jeg lavede for 100 milliarder år siden, hvor hverken min datter eller Jesper er med i. Så det var måske ikke så smart. Så der er jo masser af ting, man lige pludselig finder ud af. Forsikringer, og har jeg nogle forsikringer? Hvad dækker mig? Og, ja. Så der er alle sådan ting, har været op og vinde. Der er det. Det kan man næsten ikke undgå. Ja. Man kan jo sige, at de sidste 4 år har været meget tumultanske for dig. Ikke? Sådan, hvis vi går lidt tilbage fra, du forlod at løbe en hule i, var det 18 eller 17? Ja, 18. Altså, hvad har du skulle lære de 5 år, synes du, eller 4 år? Tror du? Ja, altså der er en ting. Undskyld. Ja. Ja, det er der. Og jeg er ikke sådan lige at vælte ned i støvet. Heldigvis betragter jeg mig selv som en stærk person, og jeg er glad for, at jeg har været det i de her 4 år, og at jeg faktisk kan godt sige om mig selv, at jeg er en stærk person. Det er jeg glad for. Ja, ligesom jeg er glad for, at selvom jeg har tabt 20 kilo, så vejede jeg bare for meget, men du ved, jeg har hele tiden drillet alle og sagt, at der skal være lidt til de sløje tider. Så det var rigtig godt, at jeg vejede alt for meget, havde for mange kilo på kroppen. Så var der lidt at tære af, for ellers havde jeg sgu ikke klaret distancen, det er helt sikkert. Men jeg har lært, at der er en ting, jeg ændrer, altså, jeg kommer ikke til at ændre på mig selv. Jeg er, som jeg er, og jeg er en type, der siger tingene lige ud. Og ikke pakker tingene ind. Jeg har det godt med at være ærlig. Jeg lyver ikke. Jeg kan godt lide at være ærlig. Og det er ikke alle mennesker, der kan klare en ærlighed. Så skal jeg måske bare lære at sige, kan jeg pakke det ind på en måde, som jeg får sagt mit budskab, på en bedre måde, end at bare lige bang, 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 være hård og servere den. Det har jeg måske lært.
kan man sige. Mm. Det må jeg, det har jeg selvfølgelig lært. Jeg skal nok få mit budskab ud, men jeg skal måske gøre det på den anden måde, end jeg har gjort tidligere. Ja. Men så man kan sige, men du har lært mere ved dig selv, som du er måske i virkeligheden. Fuldstændig. Det kommer man ikke til at rokke ved. Det gør man ikke. Og det vil jeg aldrig ændre ved på nogen måde. Det vil jeg ikke. Jeg er, som jeg er, og jeg behandler ikke nogen dårligt. Jeg siger bare tingene, som de er. Det er meget nemmere nogle gange at sige det, i stedet for at gemme det og rende rundt langs panelerne, for det gør jeg ikke. Men da du stod midt i stormværet i 18 der, var du der aldrig i tvivl? Var det ikke sådan, du tænkte, er det mig, der er forkert på den, eller har gjort noget galt? Er det min mor, anskuede verden på, der er forkert? Altså, jeg skal være ærlig at sige, at jeg fik et chok. Super chok over den der berlingske søndag der. Der kom det. Altså, jeg må ærlig indrømme, det var svært. Det, jeg synes, der var sværest i den her periode, det er det, du er op imod, som ikke er korrekt og som er usandt. Og det er jo mange ting, der var. Blandt andet, at der var en, der havde været på højskole med min søn, og han var så uartig. Jeg har aldrig født en søn, og aldrig haft en søn. Hvordan skal du gå op imod sådan noget? Det kan man ikke. Og dem var der rigtig mange eksempler af. Så jeg holdt jo ret lav profil, kan man sige, i de første 2 år. Ikke? Og det bliver jeg rådet til, og det var jo også smart, fordi du kan kæmpe mod sådan noget der. Så bliver det bare værre, så putter du bare benzin på bålet. Men jeg var chokeret, men jeg vil sige, at jeg ikke blev svagere af den her shitstorm. Det er jeg ikke. Nej. Så det er ikke. Ja, det har gjort husmorene i byen, altså du har ikke... Never. Nej, det kunne jeg aldrig drømme om. Nej. Altså, det vil jeg aldrig gøre. Sådan er jeg ikke, fordi så, ja, det er en lang historie, men sådan føler jeg bare ikke, at det var berettiget, at jeg skulle opføre mig sådan. På nogen måde. Det er meget nemt i dagens Danmark og i hele verden at hugge folk ned på et døgn i dag via sociale medier og aviser og alt muligt andet og skade folk. Så hvis jeg skulle lave noget, så var det et nyt firma, hvor jeg hjalp folk med at blive stærke efter sådan nogle hændelser, fordi det er jo totalt grotesk. Det ser du jo også med MeToo og alt muligt andet. Altså der skal ikke mange minutter til i medierne, til du har slagtet nogen. Nej. Det skal der ikke. Og det er synd for rigtig mange mennesker, synes jeg. Der kan man sige, at der er nogen, der har fortjent at få nogle gok i nøden, men der er godt nok også mange, der ryger ind i det fedte fad der. Det er synd. Det er det. Du har også været lavet en bog, er det rigtigt? Ja, og den kommer til at få titlen Oh Shit. Ja. Hvorfor? Og det var faktisk... Det var faktisk Jesper Buch, der sagde til mig, den skal du sgu da kalde Oh Shit, de sidste 2 kapitler skriver sig selv. Så tænkte jeg, det har sgu da ret i. Så jeg tænkte, hvis jeg nu skulle omfavne det her, som ikke kun bogen handler om, men så var det en sgu egentlig meget god titel at skrive Oh Shit. For det var Oh Shit. Det var da shit at få sådan en shitstorm. Det er jo ikke sjovt for nogen mennesker, jeg vil ikke onde nogle mennesker at få sådan en shitstorm. For det, en ting er, at de prøver at ramme, nu var det der tilfældet mig, men det går også ud over masser andre mennesker, og det glemmer man måske lige at tænke over, det er, at alle ens ansatte, dem skulle jeg også passe på. Jeg var op på arbejde hver dag, jeg havde ikke én fraværsdag overhovedet for den søndag. Og du ved, alle journalisterne, der står ude i haven og på gaden og prøver at spørge om alle mulige, kan ikke finde noget skidt. Altså, jeg havde folk, der ringede til mine advokater og spurgte, om de havde noget grimt om, og de kunne få lov at skrive. Altså, det var så langt ude. Virkelig langt ude. Men heldigvis en masse loyale tidligere medarbejdere, som ringede til mig og sagde, at de var ringet op. Det var den, sådan, jeg opdagede det jo. Men, jeg kan kun sige, at frygtelig oplevelse. Håber ikke, jeg skal genopleve den igen. Men det tog hårdt på mange mennesker. Ja. Om det så var mine forældre eller mine søskende, og gid du aldrig var blevet født, var der en, der skrev på Facebook. Du ved, altså sådan grimme ting. Folk kan jo være utrolig grimme. Så kan det være, der sidder en lille moster over i kast, som der ikke er noget galt i, men som ikke vil have mine gummistøvler mere, fordi nu har man læst det i BT. Altså, det forstår jeg jo ikke sådan noget. Ja. Min gummistøvler fejler sgu ikke noget. Det tog bare... Det eskalerede. Eskalerede fuldstændig. Du er ude af kontrol. Du kan ikke styre sådan noget. Lige meget hvem du får til at hjælpe dig på PR-siden. Det kan du ikke. Så jeg tror, at det var nogle gode råd, jeg tog imod. Det var at bare lade svinge ting. Ja. Selvom det kan være svært. Til, ja.
op til programmet der, for jeg skrev, at det kommer, der er der rigtig mange, der har sendt rigtig mange søde hilsner til dig. Rigtig, ja, det er jeg så glad for. Der er mange mennesker derude, der ønsker det bedste, og de bedre for dig, og de siger, at du er sej og cool, og de glæder sig til at se dig i byen igen. Og sådan noget. Så der er jo rigtig mange derude, der holder af dig stadigvæk. Ja, det er jo vigtigt. Super, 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 super glad for. Jeg fik jo også 3.771 henvendelser fra erhvervsfolk i Danmark under min shitstorm, som skrev, som ville holde mig i hånden og så synes, det var forfærdeligt, det jeg var ude for. Ja, det er ret flot. Og der var rigtig mange, der skrev, bare de ikke kommer hos mig, altså ja. I min virksomhed, du ved. Så, og der var mange, der skrev, det er fordi du er kvinde, så får du tæsk. Så der er mange holdninger på den konto. Men i min hjerne, der er det væk. Ja. Pst, væk. Jeg tænker ikke over det mere overhovedet. Nej. På det, så jeg skal videre, og det jeg tænker på nu, det er mit liv, og hvis jeg er så heldig, som de siger, at de gør mig rask nu, så skal jeg bare være glad for det. Så det andet, det er nader i min optik. Hvor er det skønt. Den der bog, jeg skal lige høre, hvad handler den ellers om, udover sit storm? Den handler om nogle sjove ting, for da jeg var barn af, fordi jeg startede med at arbejde ret tidligt, så jeg havde mit første job, da jeg var 6 år, og det startede jeg med at fortælle om. Og så min tid på Hornbæk Hus, som var Jacobsens slankekur, det var altså en sjov tid, kan jeg godt love dig. Der vejede jeg ikke ret meget, jeg var bare sådan en lille stukke lang ben, blevet tynd siv og 11 år gammel. Hvad jeg ikke har oplevet på det hotel, det var ligesom Fawlty Towers, det kan jeg godt love dig. Det var så sjovt, og det har jeg nogle rigtig sjove episoder på, og jeg ved, at den, der har min ven, som har læst bogen igennem, siger, at det er nogle sjove kapitler. Så det er ikke sådan en tragisk bog, hvor det hele bare er forfærdeligt og shitstorm, det er slet ikke det. Der er mange skægge historier, for jeg har faktisk oplevet rigtig meget i mit liv, mødt mange spændende mennesker, om det er Mian af Qatar, eller det er Tompler, som er en af verdens bedste skiløber. Altså, jeg er sådan en type, jeg ved ikke hvorfor, for jeg kan ikke forklare dig det, men hvis jeg står ved et busstopsted i Italien, nowhere, på et busstopsted, så kommer der et par gamle damer, så det første de gør, det er at snakke med mig, og jeg har aldrig mødt dem før. Og så er det sådan noget, jo, jeg forstår ikke altid, hvad de siger, men jeg har ligesom med Matador, at nogle gange, så føler jeg, at jeg drager nogle bestemte typer til mig, jeg kan ikke forklare dig hvorfor. Jeg møder altid nogle skægge, sjove mennesker i mit liv, og jeg har haft nogle fantastiske oplevelser med de mennesker. Altså, jeg nævner blandt andet en scene, hvor jeg siger, Sex and the City, go home, ikke? Hvor de kommer til den store lejlighed i Dubai, ikke? Så skal du se, hvad jeg fik i Qatar. Og det er stadig mine venner i dag, og jeg har kendt dem nu i 17 år. Ikke? Mm. Så, og mødte dem på en strand, helt tilfældigt i badetøj. Altså, der er også nogle sjove episoder, kan jeg godt love dig, hvor jeg viser et lille billede af mit lille, vandpumpesystem, jeg havde over i blomsten, sådan en lille, et jeg havde fået bygget, og så kommer han og viser til sit hus, så er det sådan en helt fodboldsbane, ikke? Altså det er sådan, da vi gik derfra, vi grinede Jesper og mig hele vejen op til bilen, for det var så uvirkeligt, at båden, som de lå i, var sådan en båd til 1,5 milliard, ikke? Altså det er sådan, vi grinede og grinede, men den er der en sjov historie om. Men det er nogle sjove mennesker, jeg møder, og jeg synes, jeg havde nogle skægge historier at give videre til andre. Det var sjovt. Fru Fernando Møge fra Hornbæk fortæller. Ja, ja. Hvad med din kraft? Kan er det også en del af bogen? Er den med i bogen, det forløb, du har? En lille bitte smule, ja. Fordi jeg synes ikke, det er det, der skal vægte bogen, hvis man kan sige det sådan. Det skal det ikke, men den kommer med, og så håber jeg jo selvfølgelig, at det er det eneste, nu har jeg først fået det vide i går, at de gør mig rask, så... Det havde jeg jo ikke lige taget forbehold for, da jeg skrev det sidste kapitel. Så det skal lige ændres lidt. Og så forhåbentlig med en god ende. Happy ending. Ja. Ja. Hvornår kommer bogen? Nu har jeg jo... det var meningen, at det skulle have været til foråret, men det bliver det ikke på grund af min sygdom. Så jeg håber på, at og jeg har fået videre, at det godt tidspunkt vil være slut på år. November måske, jeg ved det ikke. Ja. Ja, det er, hvad jeg har hørt. Ja. Jeg har ikke prøvet at udgive en bog før, men så det var planen i hvert fald. Ja. Og så starter jeg min foredrag op igen, fordi jeg var lige skulle starte med What Direction med et foredrag over Skive, og det måtte jeg jo annullere, da jeg blev så dårlig, jeg blev indlagt. Ja. Så jeg håber, jeg har kræfter her på efteråret til at starte
op igen, for jeg synes faktisk, det var sjovt, og jeg synes, jeg mødte så mange interessante mennesker på de her foredrag, fordi jeg også gav mig tid til at snakke med dem bagefter. Mm. Så jeg vil håbe på, at jeg har kræfterne til det til efteråret i hvert fald. Ja. Og så er det også måske et godt tidspunkt, når bogen kommer. Ikke? Ja. Så kan jeg jo kalde dem, oh shit, det var nemt. Lige til allersidst, Ilse, hvad med krigen? Er du påvirket af den med din firma på nogen måde? Altså, jeg sætter ikke til Rusland, det stoppede jeg samme dag. Altså, ja. Jeg havde en kunde, noget web og noget forskelligt op, det stoppede jeg, fordi det gad jeg simpelthen ikke. Så det er stoppet. Så er jeg ikke påvirket op i firmaet på den måde, men jeg kan blive det, fordi at jeg er selvfølgelig bange for, at nogle af kineserne er lidt russerglade, at Biden bliver sur, og så laver nogle store tolvregler igen, som den tidligere præsident lavede i USA, så får jeg et problem. Så skal jeg flytte produktioner til andre lande og sådan noget. Så det er jo klart, det er noget, vi tænker over nu på det. Men jeg har ikke noget med russerne at gøre overhovedet, og jeg er super, super glad for, at jeg ikke lyttede efter, hvad andre folk i min bestyrelse har sagt, at jeg skulle virkelig, virkelig arbejde mig ind i Rusland. Mm. Og bruge al min energi der. Men det har jeg altså været glad for i dag, at jeg gjorde. Det har jeg. Men du får en så har jeg, eller hvad? Ja, altså det er jo, jeg sælger jo rigtig meget til USA, og noget af det kommer fra Kina. Så hvis Biden bliver sur på Kina, og så begynder at lave straftolreglerne igen, så bliver varerne jo dyre, hvilket det er i forvejen. Fordi vi har måttet lide alle os, der har firmaer her med at betale alt for meget i fragt i forhold til, hvad vi har gjort før. Det kan godt være Mærsk, som jeg godt kan lide, det danske firma, har tjent, jeg ved ikke, mange milliarder i overskud, men det er jo også på bekostning af os, fordi vi har fandme fået lov at betale dobbelt op i fragtomkostninger for at få vores varer transporteret. Det har altså et meget hos mange firmaer. Det er frygteligt. Og lige nu er situationen ikke ændret, så jeg håber, det bliver bedre selvfølgelig med tiden. Men det hele og så har jeg ikke snakket om firma, jeg skulle snakke om dit helbred i hvert fald, ikke? Det må præcis. I forhold til det. Helt sikkert, og der er masser af ting, altså der er masser af gode ting, mange plus, og i firmaet vi vækster, og vi har lavet en ny organisation, og masser af spændende mennesker, der er blevet ansat, og ser tingene med nogle andre briller på nu, altså hvad filen gør vi de næste 3 år, hvordan skal vi forholde os, skal vi stoppe, hvad med vores salgsmøder, nu har vi ikke kunne, det er første gang, at de kommer op til os nu her i juni måned, siden alle de restriktioner og corona og alt sådan noget, så har det været på Teams, så det har også været fint, men det er bare ikke det samme, det er jo lidt hyggeligt, at man mødes rigtigt med folk, men det har da kunne hjælpe os til at køre alle møderne igennem, men så har jeg et medarbejder, som er fra Ukraine, og de har jo selvfølgelig været tydeligt berørt af det, ikke? Og jeg støtter, hvad jeg kan. Jeg gør det gennem Røde Kors. Jeg er ambassadør for Røde Kors og Klub 10, så jeg har lige sendt 15 paller sko afsted til dem. Så jeg gør, hvad jeg kan i hvert fald for at hjælpe til. Jeg tilbyder egentlig også at hente min ansattes mor i Ukraine, men hun er kommet op nu, og hun boede meget, meget langt væk fra grænsen, så det var rigtig kompliceret, men vi gør, hvad vi kan for hjælp. Er hun kommet til Danmark, eller er hun bare kommet til den pose? Ja, nej, hun er kommet til Danmark, ja. Okay. Så de er selvfølgelig kede af det, og det kan jeg jo godt forstå. Det er godt nok en mærkelig situation. Fuldstændig weird. Frygteligt er det. Til aller sidst, du er... Altså, hvor gammel er du nu? Er du 61? Jeg er 61. Ja. Jeg er blevet en gammel pige. Ja, det er du sgu. Hvis du skal prøve at tænke 10 år frem, og hvis du har en tryllestav og kunne sige, alakasam, jeg bestemmer selv, hvordan mit liv skal være de næste 10 år, hvordan vil du så gerne have det om 10 år? Så vil jeg gerne have lidt mere tid til min familie og mig selv. Og det har jeg ikke brugt meget på før. Så jeg håber, jeg kan arbejde lidt mindre de næste par år. Ikke er jeg giver helt ned og ikke kommer til at lave noget. Det er slet ikke det, for det tror jeg slet ikke, jeg kunne holde ud. Der har jeg for meget ild i røven. Men jeg kunne godt tænke mig at ikke at være afhængig af, at jeg skulle bare arbejde hver dag. Kan man sige det sådan? Altså jeg kunne sådan kunne tænke mig at rejse noget mere, og også for firmaet, fordi at jeg er god til at være ude og sælge mig selv og sælge firmaet, når jeg er rundt omkring i verden, og det vil jeg gerne bruge lidt tid på igen.
på det, men jeg har ikke lyst til at have 5 fuldtidsjob op i hat igen. Det har jeg ikke lyst til mere. Det kan jeg mærke. Det har jeg prøvet at køre siden i så mange år nu. Så nu er jeg 30 års jubilæum. Næste år, 30 år, tænker jeg så. Puh, det er mange år. Så der holder jeg et ordentligt fest. Det plejer jeg at gøre, når jeg har jubilæum okay. på stranden i Hornby. Men ja, hvis jeg kunne vælge alt ned fra hylderne, så tror jeg, at det eneste, jeg har tænkt på, det er faktisk bare at have et godt helbred, og så klare den, og så overleve, ja. Og så klare det igennem. Og det ser det ud til, at de har sat i forventning, at jeg gør, så det er det, jeg skal leve efter nu. Det er det vigtigste. Men du går ikke på pension, når du bliver 67, eller? Nej, det tror jeg ikke. Mm. Altså, jeg tror aldrig, jeg kommer sådan rigtig på pension. Det tror jeg faktisk ikke. For det er ikke sådan, nu er jeg jo gået hjemme hver dag, og været hjemme her hver dag i et halvt år. Ja. Og sådan en som mig, der er på 24-7 og har krudt i røven konstant, og nye idéer, når jeg slår øjnene op. Hvordan tror du, det er at ligge herhjemme og ikke kan noget som helst? Det er altså ikke sjovt. Så jeg tror mere, jeg har haft sådan dårlig samvittighed over for mig selv og mit firma, og altså sådan været flov over, at jeg måske ikke kunne gøre det, jeg gjorde tidligere. Det har været den største kamp, tror jeg, med mig selv. Det er det der med at indse, at der er altså begrænsninger, det tager noget tid. Ja. Det har været det sværeste, synes jeg, hvis jeg skal være ærlig. Sådan, ikke det sværeste, selvfølgelig også at være rigtig dårlig, topdårlig, men overfor mig selv har jeg jo ligesom haft nogle forventninger og tidligere ved, hvad jeg kunne. Det kunne jeg bare ikke mere. Nå. Det har været svært. Men Ilse, hvor jeg er glad for, at du overlever 7-9-13, og jeg er så glad for, at du får det bedre. Hvad skal du nu? Skal du have mere? Du skal ikke mere kemo, du skal ikke mere behandling. Du skal bare... Hvad skal der ske? Jeg får stadig medicin og forskellige ting. Det får jeg stadigvæk. Og nu skal jeg se, om jeg kan klare mig til 7. juni på det, jeg får nu. Altså, jeg har også sådan en... jeg ved ikke, om du kan se det, men... Det er sådan et Hornbæk apotek her. Ja, der er lidt der, ja. Ja, som jeg får hver dag. Altså, det er rigtig mange piller. Men det skal jeg have. Det er noget med knogler og alle mulige ting, og alle bivirkninger, efterbivirkninger. Fordi det her kemo har jo rigtig mange efterbivirkninger. Ja. Så, så får man det ene for det ene, og der er noget for noget andet, og noget for noget tredje. Så nu håber vi på, at min ledegigt ikke lige dukker op nu her. For den her er blevet holdt kunstigt nede af min aptitude. Altså, så... Det kemo, jeg har fået, og binyrebark og præbehandling og alt sådan noget. Så det er kunstigt holdt nede lige nu. Og jeg får aldrig min biomedicin tilbage. Det har jeg fået bekræftet, fordi at det viste sig, at der stod i papirerne på min medicin, at de havde en formodning om at forske i, at det kan skabe lymfekræft. Det vidste jeg ikke. Så det har jeg selvfølgelig anmeldt til min professor inde på Gentofte Amtssygehus, hvis der andre, der også skulle komme i samme situation som mig. Så nu holder vi øje med og ser, om jeg kan holde distancen et stykke tid, for det er ikke sjovt at kæmpe med begge dele på en gang, når det er så voldsomt. Så jeg ved ikke, hvordan vi skal behandle det. Det bliver måske med kemo, jeg ved det ikke. Siger du, at du tror, at det er din medicin, der har givet dig kræft, eller hvad? De har skrevet i papirerne på det her Urantia, hedder det, det biomedicin, at de har en formodning og forsker i det, at det kan skabe lymfekræft. Mm. Og det er lige præcis det, som jeg er blevet ramt af. Ja. Om det er det, det ved man jo ikke, for det forsker de i. Men nu har jeg anmeldt det, fordi det kan jo være, at der sidder andre derude, der er ramt af det samme som mig, og også har fået biomedicin for ledegigt. Det er ret vigtigt, så skal de anmelde. Nej, det får jeg ikke mere. Nej. Så nu håber vi, at alt det, de har proppet i mig nu, holder min ledegigt nede et stykke tid i hvert fald. Og så må vi, hvis vi besluttede i går, tage det derfra, når det kommer tilbage, med, hvordan vi behandler det, fordi det gør mega ondt, og det er meget smertefuldt. Så lige nu er jeg bare glad, at jeg ikke har det i mine led i lymferne. Det er jo rigtig godt. Så længe det varer. Ja. Så, Ilse Jakobsen, tak for... snakken, og alt det bedste til dig. Tak. I fremtiden, og med din bog, og med alle dine firmaer, og med livet, og jeg håber, du snart får noget hår og nogle kilo på igen. Du skal måske ikke have 20 på igen, men så... Nej, det skal jeg ikke.
For nu kan jeg passe alle kollektionsprøverne om noget tøj, jeg ikke har passet i 20 år, så jeg er meget stolt. Nu kan jeg lukke jakkerne, og jeg har købt nye bukser og 3 numre mindre, og min søster arver alt mit tøj, så det er godt. Så hun kan passe det. Hun er klar. Ja. Men tusind tak, fordi Bo, jeg måtte deltage, og hvis meget, der er noget spørgsmål, så siger I bare til. Tusind tak. Ha' det godt, ikke? Det er godt. Hej. Hej.